Velkommen til Fun Day. Ja, det er rigtigt, så skal man sige ja, fordi det er jo en sjov dag. Det skulle gerne blive en sjov dag. De fleste aktiviteter går ud på, at man skal røre sig. Der vil være en seance ved et-tid, hvor de, som har vundet, og det kan man, hvis man bliver den første, eller hvis man kommer med sjove indslag, idéer undervejs. Så det må I jo godt begynde at tænke på allerede. Jeres hånd, I er her, og det andet hånd, I kommer herned. I får det samme. Godt. Når begge hold er klar, jeg kan se, at I er ved at finde jeres mand, så må man gerne hoppe op. Hvad tager hun der derinde? Ja, den står på nu.